Halvgaard fra Skive i 22.76. Vi vil også gerne se Manfred Nielsen fra Køge Atletikklub, som blev nummer 2 i tid 24.20. Det var ikke så godt, det her. Så er vi start på andet heat. En 300 meter. Det stopper lige gang. Godt fart på bane nummer 2. Martin Juhl. Han var da i det mindste bedre. Nej. Længere, men det er stadig ikke... Jeg kan ikke se noget med... Og så har vi fra Randers Freja Atletik Christoffer Mikkelsen, der har støttet 1566 i dag. Tillykke.